et dejligt bekendtskab for mig at have Ejner som mødeleder her. Han er jo så altid så god til at lytte til Helligånden og finder nogle ting, som bare passer helt ind. Han var jo fra den tid, hvor jeg blev engageret i det, der hed Pollemanns Hus, det hedder Lykkeskær Bedehus, hvor jeg er formand og leder det i dag. Så var han i lang tid en trofast medarbejder dernede, der ledte stedet i en svær tid. Så jeg er så glad lidt at se, hvordan han er blevet godt gift, og bare se ham blomstre. Det er dejligt også at forenes lidt en gang imellem. Det er mange år siden, jeg har været her sidst til sådan et stævne her. Der var en enkelt for et halvt års tid siden, jeg var til sådan en bønnedag. Så er det godt at være her igen. Jeg skal dele nogle tanker omkring et helbredende fællesskab. Og især her til det her møde, der skal vi næsten udelukkende være i Filipperne 2. Og der vil jeg dele nogle forskellige tanker om det. Og jeg håber, I bliver udfordret af det, som jeg selv er blevet udfordret af det. Jo længere jeg har været kristen, jo mere jeg er blevet grebet af Jesus. Og jo mere det er blevet levende for mig, at vi taler så ofte om, at vi er kristne. Men dybest set, så er det altafgørende, det er, at vi er discipler af Jesus. Det er ham, det handler om. Amen. Og jeg ved ikke om for jer, men det har bare været min proces. Jo mere jeg opdager, at Jesus han er troens banebryder og fuldender. Ham, der satte det i gang. Han er vejen, han er sandheden, han er livet, han er målet for enden, han er begyndelsen, han er klippen, vi bygger på. Man kan blive ved og ved og ved. Jeg har for eksempel nogle muslimske naboer, som jeg er henne og besøge. Cirka en gang i ugen, nogle gange er det hver anden uge. Har nogle rigtig gode snakke med dem. Og en gang imellem har de lyst til at snakke religion. Det muslimske kontra det kristne eller sådan noget. Men jeg kan bare mærke, at jeg gider ikke rigtig snakke religion. Altså vi kan godt snakke om, hvad der er bud og lov, og hvad er praksis og det ene og det andet. Men det er for mig, der er interessant. Lad os snakke Jesus. Amen. Fordi det er det, der skiller kristendommen ud. Altså vi kan godt have regler, vi kan have rammer, og vi kan gøre ting. Men det er Jesus, der er højt hævet over alt det andet. Og det er ham, der er den, der satte det hele i gang, og ham, der afslutter det, er ham, der er til stede i det hele, og bringer liv til det ved Helligånden, der hvor vi er. Og den her tekst, vi skal se på i dag fra Filipperne 2, vi læser fra vers 1 til 11, I kender det rigtig godt. Det handler om Jesus. Det er Jesu forbillede, og en udfordring for Paulus til at lade det, Jesus har gjort i dig, lad den Jesus er, lad det få lov at få større indflydelse i dit liv. Så det er udfordringen, jeg vil give jer. Og min overbevisning i det her, det er, hvis vi vil have fællesskaber, hvor der er lægedom i at være i fællesskaberne, hvis der skal være helbredende fællesskaber, så vil det ske, jo mere vi ligner Jesus. Jo mere vi virkelig afspejler den Jesus er, så vil der være lægedom og genoprettelse. Det var den Jesus, han demonstrerede. Det var ikke bare de syge, der blev helbredt, men folk, syndere og toldere, flokkede, som Jesus oplevede. Der var noget livgivende ved at være sammen med Jesus. Så jo mere vi kan ligne Jesus, hvis vi vil have fællesskaber, hvor folk, der kommer til, bliver genoprettet, folk bliver helbredt, folk bliver elsket og favnet, folk bliver tilgivet, så er vores ressourcer til det, og vores kilde til det, det er at lade Jesus blive levende. At det, vi har smagt fra Jesus, det Jesus har gjort for mig, lad det være det, jeg giver videre til andre. Så det er der er Bibelen, så kan I læse med. Vi læser Filipperne kapitel 2, vers 1-11. Hvis der trøst i Kristus betyder noget, hvis kærlig opmuntring, hvis åndens fællesskab, hvis inderlig medfølelse betyder noget, så gør min glæde fuldstændig ved at have det samme sind, ved at have den samme kærlighed, med én sjæl og ét sind. Gør intet af selviskhed og heller ikke af indbilskhed, men sæt i ydmyghed de andre højere end jer selv. Tænk ikke hver især på jeres eget, men tænk alle også på de andres vel. I skal have det sind over for hinanden, som var i Kristus Jesus. Han, som havde Guds skikkelse, regnede det ikke for et rov at være Gud lige, at være lige med Gud, men gav afkald på det, og tog en tjeners skikkelse på, og blev menneskerlig. Og da han var trådt frem som et menneske, ydmygede han sig, og blev lydig indtil døden, ja døden på et kors.
Derfor har Gud højt ophøjet ham og skænket ham navnet over alle navne, for at i Jesu navn hver knæ skal bøje sig i himlen og på jorden og under jorden, og hver tunge bekende, Jesus Kristus er Herre til Gud Faders ære. Yes. Så en tekst, der hele vejen igennem handler om Jesus. Og hvor Paulus maler for os, hvad Jesus gjorde for os alle sammen, hvad han har gjort. Og så starter han med at virkelig udfordre folk. På dansk står der her, hvis der trøst i Kristus betyder noget. Ordet trøst er fra det græske ord parakaleo, alt efter hvad form især det er i, som betyder, at nogen er kaldet hen til. Det var et teknisk term, der også blev brugt om en forsvarsadvokat. At han var kaldet til at stå sammen med, altså kaldet hen til at være den, der går. Hvis jeg var skurken, og jeg havde gjort noget ulovligt, så ville en forsvarsadvokat blive kaldet til at stå sammen med mig og forsvare mig der, hvor jeg er. Og det er de primære, det navn, som Jesus giver til Helligånden for at sige, han er en talsmand ligesom jeg, han er parakleten. Han er den, som er kaldet til at stå sammen med os. Og det er et ord, som er rigtig svært at oversætte, fordi det har så meget forskellige oversættelsesmuligheder. Så i nogle sammenhæng så oversætter man det med trøsteren, andre gange så er det med opmuntreren. Det kan også betyde formaning. Men grundbilledet i det er, at nogen, der er kaldet til at stå sammen med dig, der hvor du er, ligesom en forsvarsadvokat ville gøre. Så Paulus han starter med at sige, har du oplevet det, at Jesus stillede sig sammen med dig for din del? Og de forskellige betydninger, det kan betyde om, på dansk der oversætter det med trøst, på engelsk der vil I se, at de ofte tager og skriver encouragement, opmuntring her. Det er dybest set, når han kommer og står sammen med mig, der hvor jeg er. Hvis jeg er ked af det, så vil det være trøst. Hvis jeg er modløs, så vil det være opmuntring. Hvis jeg er kommet lidt på et sidespor og har brug for at blive formanet, så vil det være formaningstale. Men grundbilledet det er, at han kommer, står sammen med mig der, hvor jeg er. Og Paulus starter det med at sige, har I oplevet det? På dansk så skriver vi så, oversætter vi så til, at hvis der er trøst i Kristus betyder noget. Hvis de ser en engelsk oversættelse, så har ikke det der betyder noget. For på græsk så står der sådan set bare, hvis der er nogen trøst i Kristus. Og så kan I måske tænke, gør det så stor forskel? Ja, det synes jeg faktisk, det gør. For med det samme, hvis på dansk skriver, hvis der trøst i Kristus betyder noget, så sætter vi noget i gang i vores hoveder. Betyder noget? Hvad betyder det? Okay, lad mig lige tænke, hvad betyder det, at Kristus døde for mig, eller han kom og stod sammen med mig, han trøstede mig og opmuntrede mig. Men hvis man udelukkende sagde, hvis der trøst i Kristus er, så det man beder folk at mærke efter, det er at mærke den der følelse. Hvad var det gjorde ved mig, når Kristus kom og stillede sig sammen med mig i min syndighed, i min elendighed, i min oprør. Og han virkelig trøstede mig, at han forvandlede mig. Han stillede sig sammen med mig til trøst og opmuntring. Jeg tror, Paulus han vil have en følelse. Ikke vores hoveder skal tænke. Vi har så meget teologi, men nogle gange så skal vi tilbage til følelserne. Paulus siger, mærker du en trøst fra Kristus? Oplevede du, kan du huske, at han trøstede dig? Så går han videre. Kærlig opmuntring. Kan du huske, at Kristus gav dig kærlig opmuntring? For mange år siden, da vores yngste søn Simeon, som er, han 14 i dag, da han var 3 år gammel cirka, så havde han en længere fase, hvor han kunne ikke lide at blive trøstet. Så hvis han for eksempel, vi kom for at hente ham i børnehaven, og han faldt og slog sig, så var mønster, vi så, det var, at han kunne være, at han fik et knæ, der begyndte at bløde, og man kunne se, at tårerne løb lidt ned på kinderne. Men hvis jeg så siger til ham, Simon, gør det ondt? Skal vi trøste dig? Nej, det gør ikke ondt! Og tårerne strømmer ned, og man kan se blodet pibler.
Det gør ikke ondt. Og hvad blev effekten af det? Han blev ikke trøstet. Altså, vi kunne godt tage ham op, og så står han stivnokket som en, der ikke har brug for det der. Hvis vi skal opleve trøst, og de andre ting, Kristus gør, og hvis vi skal ind i fællesskaber, hvor fællesskaber bliver et sted, hvor vi kan møde Jesus og blive trøstet og blive opmuntret, så kræver det, at vi er villige til at blive trøstet. Og det vil sige, at vi er villige til at komme sårbare og sige, at det gør ondt. Så der ligger en dobbelthed, når han siger, hvis der trøst i Kristus betyder noget. Der ligger en kalden tilbage til noget i vores liv. Men der ligger også en udfordring til os. Lærer jeg ham trøste mig? Giver jeg mig selv lov til at være svag? Giver jeg mig selv lov til at være en, der har brug for at blive trøstet? For med Kristus såvel som med mennesker, så gælder det, at hvis ikke man gør sig sårbar, så går man glip af det, han har at give. Hvis ikke du har brug for en frelser, hvis ikke du er en synder, jamen så går du glip af en frelser. Hvis ikke du er villig til, at Guds hus skal være et sted, hvor du er sårbar og kan være ked af det og har brug for at være trøstet og opmuntret. Det, der er tragisk, nu vi taler om et helbredende fællesskab, det er, at for mange af os, og vi kunne tage en runde, vi kunne alle sammen fortælle historier om, hvor vi blev dybt såret i kristens sammenhæng. Jeg kunne fortælle historier, hvor jeg vil begynde at græde, når jeg skal fortælle om ting. Nej, hvor har vi været modbydelige mod hinanden nogle gange. Og virkeligheden i forhold til at blive fællesskaber, hvor der er lægedom og genoprettelse, når vi kommer sammen, det er hindret af, at så mange af os har lukket vores hjerter ned. Fordi når man bliver trådt på eller såret i kristens sammenhæng, så enten så vandrer man åbent og virkelig med et åbent sår, har brug for lægedom, jeg har brug for trøst, jeg har brug for at blive genoprettet. Eller så er lige så stille, det gør for ondt det her, så lukker jeg af for det. Men Paulus han starter ikke med menigheden, han starter med Kristus. Og jeg tror også ligegyldigt hvad vi har oplevet, så er det det vi skal tilbage til. Og så sige, okay, jeg oplevede det med de kristne mennesker, jeg oplevede det med de ledere der, jeg blev svigtet på den måde, selv min egen familie, men ikke Kristus. Hvis der er trøst i Kristus, har du oplevet det. Start der. Kærlig opmuntring. Har du oplevet det for Kristus? Ordet for opmuntring her er sådan et græsk ord, der paramythion, som er et sjældent ord. Det er en græsk professor, som jeg læste, han siger, han mener, at det er grundbilledet i det er at komme væk fra bekymring. Så at det han siger, det er, har du oplevet i Kristus en kærlig hjælp til at komme væk fra bekymringerne? Det, der er interessant, når man så studerer sprog også, at moderne græsk i dag, som har udviklet sig et par tusind år fra gammel græsk, så ordet paramythion, det er deres ord for eventyr. Okay. Og helt, hvordan den sproglige udvikling har været, det ved jeg ikke, men jeg synes, det er enormt spændende. Har du mødt en kærlig hjælp til at komme væk fra dine bekymringer for Kristus? Har du fået et eventyr med Kristus? Jeg synes, det er et smukt billede. Og igen til ikke at tænke en masse, men virkelig lade mit hjerte blive vagt på ny. Er jeg blevet trøstet af Kristus? Er jeg blevet opmuntret af ham? Har jeg fået kærlig opmuntring? Har jeg fået en kærlig hjælp til at komme væk fra mine bekymringer som et eventyr? Og det her, jeg stiller det som åbne spørgsmål til. Jeg tror, Paulus ønskede, at vi alle sammen, også os, der har været kristne i mange år, skulle stands op og reflektere over og komme tilbage til den første kærlighed, den første begejstring, den første glæde over, hvad det himmelrystende store, det betød, hvad Jesus gjorde for mig, da jeg opdagede det. Så siger han, hvis inderlig medfølelse betyder noget,
Igen vil Paulus sige, har du oplevet det? At Kristus viste dig, at han så. Det er Gud, der ringer til mødelederen. Han har et eller andet at sige til taleren. Nej. Paulus vil sige, har du oplevet det? Da Jesus gik her på jorden, så står der gentagne gange, at han så flok af mennesker, og de var som får uden hyrde. Og han havde en inderlig medfølelse med dem. Og de ord, der er oversat her til inderlig medfølelse, det første ord, det er splagna. Og det betyder indvolde. Og der er sådan også et usagnsord, der bruges på græsk, splagnomitsomai, som er, at det vrider sig i sin indvolde. Så de gange, hvor der står om Kristus, at han havde inderlig medfølelse, så er det sådan et billede af, at fra hans indre vred det sig indvendigt i ham sådan en nød for mennesker. Jeg synes, det er et smukt billede egentlig. Jeg tror alle, som vi oplever, når man virkelig får den der voldsomt stærke medfølelse. Men her vender Paulus da det var vendt mod dig, da Jesus så dig som en synder, der ikke fortjente et hak, og at han mødte dig med inderlig medfølelse, som intet havde at gøre med, hvad du fortjente, men virkelig var hans inderlige medfølelse. Kan du huske det? Nogle gange, når vi har været kristne i så mange år, så er det næsten vores kristne liv, vi tager for givet. Og jeg tror, vi mister så meget. Fordi det er Jesus og den han er, og det han gjorde for os, der er, som det var fra begyndelsen, som er i dag, er vores største ressource. Og glemmer vi det, Jesus har gjort, og den Jesus er, så bliver vores kristendom bygget på traditioner og vaner og ting, vi selv vil gøre, vores egen praksis. Og skal vi have mere Jesus, så skal vi tilbage til at genopdage, Jesus, hvad var det, du gjorde for mig? Hvordan mødte du mig med trøst? Hvordan mødte du mig med opmuntring? Hvordan mødte du mig med kærlig medfølelse? Hvordan mødte jeg i dig en, der havde sådan en inderlig omsorg for mig, at der var sådan en sø af kærlighed i hans øjne, og at han så mig og elskede mig og favnede mig og vendte op og ned på mit liv? Alle de her ting siger Paulus, fordi det er hans længsel, at menigheden skal blive antændt og genopdage og huske Jesus. Og så går han videre til at sige, så gør min glæde fuldstændig ved at have det samme sind, ved at have den samme kærlighed med en sjæl og en sind. Lad det her være det, vi er fælles om. Lad os genopdage, hvad Jesus har gjort. Hvem Jesus er. Og lad det være det sind, vi har over for hinanden. At vi kommer ved siden af hinanden og trøster hinanden. At vi opmuntrer hinanden, og ikke som jeg tager mig sammen, men som kristne, der virkelig husker, ligesom Ejner indledte mødet med, at vi skal elske, som vi elsket. Som virkelig husker, nå ja, det var det, Jesus gjorde for mig. Og så er det den måde, jeg skal være over for andre. Ikke noget, nu skal jeg tage mig sammen. Jesus siger, at vi skal elske, som han har elsket os. Det er kilden til kærlighed, at det ikke er meningen, det skal være i os selv. Det er meningen, det skal være levende, at vi bevarer, mindes, husker og holder fast i, hvad det er, han er, hvad han har gjort mod os, og så giver det videre til andre. At det er på den måde, vi får samme sind, samme kærlighed. Og så bliver han lidt mere praktisk i det, Paulus her. Så siger han, vers 3 og 4, gør intet af selviskhed, og heller ikke af indbilskhed. Og igen, det her det er praktisk i at sige, hvordan var det så, Jesus var, hvis vi skal sætte ord på det? Hvordan var det, han mødte os? Han siger, hvis vi skal afspejle ham, så vil det se sådan her ud. Gør intet af selviskhed. Ordet selviskhed er et ord, der betyder til egen gavn. Så det er ud fra egen ambition. Paulus han vil sige, gør intet, fordi jeg vil have min vilje, eller fordi jeg vil have min vej. Det handler ikke om dig. Lad det ikke være det, du møder andre mennesker med. Lad kirken ikke være et sted, hvor at folk oplever, at folk tænker hele tiden på deres eget. Paulus siger, gør intet af selviskhed. Og heller ikke af indbilskhed.
indbilskhed, det græske ord bag det er top ære, som er samlet til et ord, de to ord, top ære. Og man kan sige, at hvad vil det være? Det vil være at gøre det, fordi jeg vil ses, eller fordi jeg vil æres af andre. Og Paulus, han starter med at sige, husk hvad Jesus gjorde for jer, husk hvad det gjorde ved jer, husk hvor trøstet var, og så siger han, lad det blive praktisk, at I lever ud som Jesus, sådan vil det se ud. Gør intet af selviskhed. Gør intet for, at I selv skal ses og æres, men afspejl Jesus, som så fuldt ud gav sig selv. Siger han videre, men sæt i ydmyghed de andre højere end jer selv. Jeg tror af hele mit hjerte, hvis vi som kirke kunne lykkes i det, at vandre i alle sammen i at sætte andre højere end os selv, så vil vores kirker alene af den grund være et sted, hvor der var lægedom og genoprettelse for alle, som kom til os. Hvis vi satte andre højere end os selv, hvis vi virkelig levede som om, at andre var mere værd end os. Og det er det, han beder os om. Men han beder os ikke om, som nu skal vi lære principperne, nu skal vi lære en kristen tro, hvor vi praktiserer de her ting. Han ved godt, at i os selv er vi selviske mennesker. Jeg kan ikke lykkes i at leve de her mønstre ud, hvis ikke der er nogle ressourcer udefra. Jeg har brug for at være elsket, før jeg kan elske. Jeg har brug for at få, før jeg kan give. Og derfor starter han med at huske, kom tilbage til, hvad var det, Jesus gjorde for dig, så at du derfra, ud fra hvad Jesus gjorde, kan leve det ud over for andre. Når virkelig du har forstået, hvor meget Jesus gjorde for dig, så har du ikke brug for at leve for dig selv, eller at blive æret af mennesker. Der er noget i mødet med Jesus, som lukker op til, at vi kan leve helt anderledes. Det triste i det her, det er, at vi alle sammen har sår. Og mange af de sår, vi har fået, om det er i barndommen, eller om det er i skolen, eller om det er i kirkerne, eller i familierne, hvor end det er kommet, fordi vi ikke er blevet behandlet på den her måde. Paulus siger, at vi skal sætte andre højere end os selv, at vi skal behandle andre, som om at de er mere værd. Og du kan selv mærke efter, de fleste af de sår, vi har fået, har kommet, fordi vi er blevet behandlet, som om vi er mindre værd, end vi er. Fordi vi er blevet svigtet, fordi vi er blevet overset, fordi vores forældre havde for travlt, og så fik vi svigt, fordi vi blev mobbet og behandlet, som om trynet ned. Du skal ikke tro, du er noget, fordi vi blev misforstået, eller hvordan det end er. Hele mønstret af alle de sår, vi har dybest set, er, at vi er blevet behandlet lavere, end det vi burde behandles. Og Paulus han siger, at hvis vi skal leve Kristus ud, så handler det om det her. At vi behandler andre, som om at de er mere værd end os selv. Og jeg tror, til alle os, der har oplevet at blive trykket ned og trynet og fået at vide, at du ikke er noget, og er blevet overset og svigtet, så tror jeg, at der er dyb lægedom i at komme i fællesskaber, hvor man virkelig oplever det, at andre, ikke bare i teori, men virkelig behandler dig, som om du er mere værd end mig. Andre sætter deres liv ned for, at du skal lykkes. Det kan lyde så langt væk at tale om helbredende fællesskaber, men jeg tror, det er ret simpelt. Jeg tror, det er at genopdage, hvad Jesus har gjort, og hvem han er. Og lad det, i stedet for alle de der sår og bitterhed og vrede, og holde den fast og kæmpe og kampe, og jeg skal have min vej, og jeg skal have min ret, og lægge det hele til side, og lad mig starte med Jesus igen. Lad mig starte med det, han har gjort for mig, og så begynde at leve ud fra det. Og så begynde at gøre min del i at behandle andre ydmygt, som om de er mere værd end mig. Og så overlade mit liv i Guds hænder. Og så går han videre så til at dele Jesu forbillede, for virkelig at skære det ud i pap for os, hvordan Jesus gjorde det her. Det er fra vers 5. Så siger Paulus her, I skal have det sind over for hinanden, som var i Kristus Jesus. Han, som havde Guds skikkelse, kan også oversættes. Han, som værende i Guds form, regnede det ikke for noget at være et rov, at være lige med Gud, men gav afkald på det. Det er første del af det, Gud gjorde. Jeg tror aldrig, vi kommer til at blive færdige med at forstå de mysterier, hvad det vil sige, at den evige Gud valgte at blive menneske for forfærdelige oprørske syndere som os.
Og Paulus han er ved at bruge det her som eksempel for at sige, hvordan er det, vi behandler hinanden. Og er du klar over, hvad jeg fortjener? Er du klar over, hvor stor jeg er? Og er I klar over, hvor speciel jeg er? Og så siger han, lad os nu se på ham, der er den største af alle. Ham, der er Gud selv. Gud, evig, grænseløs, almægtig, hader synd af hele sit hellige hjerte, så ned på os yndige stakkels mennesker, og så sagde, de der mennesker, dem elsker jeg så højt, at jeg er villig til at blive menneske. Jeg er villig til at ydmyge mig i en grad, de ikke drømmer om, hvor langt jeg ydmyger mig ned. Og Paulus han laver det som et mønster. Du synes, at du skal ydmyge dig lidt for andre. Er du klar over, hvad det vil sige, at Gud blev menneske? Er du klar over, hvor langt han, som havde ret, han, som har et gængs bevis for os alle sammen, han, som kunne se på os som syndere, der i den grad kunne sige, at den måde, I behandlede mig, I fortjener ikke noget. Og Paulus han maler det som et billede for alle os i vores omgang med hinanden, som kan være, så man kan synes, at nu skal jeg holde på min ret, eller nu skal jeg kæmpe for min del. Og så siger han, prøv at se på Jesus. Han var Gud. Når han taler det der om, at han ikke regnede det for rov, så er det lidt som en henvisning tilbage til slangens samtale med Adam og Eva i Edens have. Hvis I spiser det her, så skal I blive som Gud. Han var Gud, værende i Guds form. Evig grænseløs, så stor vi aldrig drømmer om, hvad det vil sige at være grænseløs Gud. Og gav afkald på det hele. Blev lille baby, skrøbelig, her hos os. Og så var det ikke nok med det. Man skulle så tro, hvis så Gud blev menneske, så skulle han så have kongernes konger og herrenes herre og fødes i et palads, og alle mennesker skulle lægge livet ned for, at det hele skulle handle om ham. Ikke også? Hvis Gud blev menneske, så var han være større end os alle sammen. Men hvad gjorde han i stedet? Han kom og blev menneske i en falden, syndig verden, for at blive en losseplads for al vores synd. Forestil jer det. Hellig, grænseløs Gud, så stor, han som fortjente al ære og respekt, han som alle skulle bøje knæ for, blev menneske. Og endda menneske, som skulle blive en losseplads for al din og min synd, forurenes. Da han blev menneske, så kom han ned, ikke for at vi skulle tjene ham, men for at lægge sit liv ned for os, for at blive den mindste af de mindste, for at han da skulle forbandes med alle forbandelserne, rammes med al sygdommen, og slås ihjel på det mest smertefulde måde, man kan slås ihjel. Pines i en grad, som intet menneske nogensinde kommer i nærheden af. Og Paulus siger, det er vores forbillede. Lad det være levende for os, hvad han har gjort for os. Den trøst, der er, den opmuntring, den vejledning, den inderlige medfølelse, det som drev ham. Lad os genopdage, hvem han er, så det trænger ind og vækker noget i vores hjerter på ny. Og hvis vores hjerter har glemt det, så er der immer væk noget galt, så skal vi have det genopfrisket. Fordi det er derudfra, vi lever, og hvis vi vil have fællesskaber, hvor der er lægedom og genoprettelse, så er det ikke noget, vi punktmæssigt kan sætte eller tage os sammen til. Så er det at få visket væk mange af de ting, og så siger, dem lægger vi til side, og nu giver vi Jesus plads til at have førstepladsen. Og nu giver vi ham plads til at genantænde mit hjerte. Jeg tilgiver dem, der har svigtet mig, og jeg lægger til side og vil ikke holde det imod dem, men mere end noget andet, så gør jeg det, fordi at Jesus, det er ham, der skal have pladsen. Det er det samme forbillede, som Jesus gav disciplene kort før han skulle korsfæstes. I dagene frem til korsfæstelsen, så hører vi om disciplene, de kæmpede om, hvem der var vigtigst og størst. Og det er tragikomisk, når man læser det flere gange i skrifterne, at de slåsede om, hvem der var størst, mens Jesus var på vej til at give sit liv. Og så ind i det, mens han er allerede begyndt at mærke smerten af det, han er på vej imod, og han ved, hvad der skal ske, og hvor forfærdeligt det bliver. Så standser han op, og så siger han, nu skal jeg vise jer, hvordan Gud leder.
hvordan han tænker, at konger skal være. Og så tager han en slaves plads, en slaves påklædning, tager sit overtøj af, og så ydmyger han sig til at vaske de her disciple, som har kæmpet om, hvem der er den største. Og så underviser dem om, det er den måde, det skal være i mit rige. Det er sådan, jeg behandlede jer. Og jeg behandlede jer på den måde, så det skulle sætte jer fri til at behandle andre på den måde. Jeg gør det her, Peter, siger Jesus, som et eksempel til efterlevelse. Jeg tror ikke, det handler om, at vi alle sammen skulle gå og vaske fødder, men det var det princip af ham, som var den største, lagde sit liv ned og behandlede andre, som om de var mere værd end ham. Og gjorde det på en måde, så de skulle antænde os til at leve på samme måde over for andre. Så når Paulus siger, at vi skal sætte andre ydmyghed højere end os selv, igen, så er det ikke ud fra os selv, så er det at genopdage, hvem er Jesus? Hvad gjorde Jesus for mig? Det kan være, at jeg har glemt, hvilken synder jeg er. Det kan være, at jeg har glemt, at jeg faktisk fortjener helvede. Det kan være, at jeg har glemt, at jeg virkelig ikke har noget at rose mig af over for Gud. Og det er noget over noget. Det kan være, at jeg har glemt, hvad det virkelig var, han gjorde. Og hvis jeg har glemt, hvad Jesus gjorde, og hvem han virkelig er, så vil det også afspejles i mit kristenliv. Så efterlades jeg tilbage med kristne vaner, kristne praksis og menneskelige ting. Og sandheden om vores kristne praksis og alle de bud og regler, vi kan have, og alle de der gode måder at gøre ting på, det er, at det bliver ikke helbredende fællesskaber. Der bliver splid og opdeling, og hver der skal have sin ret og kæmpe indbyrdes, for vi er faldende mennesker, og sådan er vores natur. Hvis vi skal elske, som Jesus har elsket, så skal vores hjerter genopdage, hvor meget Jesus elsker os. Hvis vi skal vise noget, som Jesus viste os noget, så er vores hjerter nødt til at blive genopvagt i forhold til Guds nåde. Hvis vi skal tilgive, som Jesus siger, som jeg har tilgivet jer, skal I tilgive andre. Hvis vi skal vandre i tilgivelse, som ofte er totalt urimeligt, dem, der gør noget imod os, fortjener ikke at blive tilgivet. Men det gjorde vi immervæk heller ikke. Og Jesus vil sige, at I er nødt til at komme tilbage til virkelig at opdage, hvor meget jeg tilgav jer, for at kunne leve. Ikke som noget, I skal tage jer sammen til, men som et overflod ud af den Jesus er, så strømmer det bare. Når han tilgav mig for så meget, så bliver det bare naturligt at tilgive andre. Og jeg tror, der er et valg, vi må tage. Hvad vil jeg leve mit kristenliv på? Er det Jesus og det, han har gjort, der skal sætte dagsordenen? Eller er det alt det menneskelige, jeg har fået bygget på? Og jeg tror, for nogle af jer, der er et valg i dag. Måske også ydmyge ind for Gud og så sige, Gud, jeg er kommet langt væk til at virkelig at leve ud fra Jesus, det du har gjort mod mig. Den trøst, den opmuntring, den inderlige medfølelse, den kærlighed, som du viste mig, som var en radikal forvandling for mig, og som var ressourcerne givet af dig til, at jeg kunne ligne Jesus. Du gjorde med mig og behandlede mig på en måde, så jeg kunne blive en afspejling og leve mit liv, så folk opdagede, hvem Jesus er. Når mit liv er blevet noget helt andet, end det Jesus er, så er det fordi, jeg er kommet væk fra det, han havde tænkt, mit liv skal være. Så må jeg tilbage til at sige, han går tilbage og genopdage hans trøst, hans opmuntring, hans inderlige medfølelse, hvordan han så på dig og elskede dig, hvordan han virkelig tilgav dig. Det er ikke teori, det er en virkelighed. Og det er i den virkelighed og i det møde med Jesus, det er det, vores kristenliv handler mere om end noget som helst andet. Alt det, vi lægger til af religion, har ingen værdi i Guds øjne. Det er relationen med Jesus, og lad det her blive genopvagt. Og for mig, jeg oplever også bare et kald. Lad mig komme ind og genopdage det, Jesus. Lad det blive frisk på ny. Lad mig få tider, hvor jeg får lagt det andet væk, så jeg kan opdage, hvem du er igen. Sådan at mit kristenliv kan begynde at blive frisk. Og hvor jeg helt naturligt kan komme til at ligne dig, Jesus, så jeg lever som om andre
Som om min kone er mere værd end mig, så jeg ligger ned i ydmyghed og tjener. Som om mine børn er mere værd end mig. Som om de mennesker, jeg møder, selv dem, der gør det svært for mig, at mit liv er lagt ned. Ikke fordi jeg er mega sej og god til at tage mig sammen. Nej, fordi det er friskt og levende, hvad Jesus gjorde for mig. Han, som var Gud, blev menneske og døde på et kors for mig. Og det gjorde han. Som Paulus siger det i Galaterne 2, han siger, at ikke længere mig, der lever, men Kristus, som lever af mig, det liv, jeg nu lever. Lever jeg i troen på Guds søn. Han siger, det er det handler om nu. Nu lever jeg for Jesus. Det han gjorde, radikalt forvandlede os, og så er det meningen, at det skal være det, der former os. Og hvis vi lykkes i det, så vil alle de fællesskaber, vi kommer til at blive en del af, der vil være helbredende fællesskaber i det. Der vil folk opleve, at de behandles som om. Og hvis man kommer til at stå på den anden side og være steder, hvor andre mennesker behandler dig, ærer dig, løfter dig op. En kone, der oplever en mand, der ærer hende, respekterer hende og hele tiden lægger sit liv ned for, at hun skal lykkes. Det er et godt sted at være. Børn, der oplever, at de ikke bliver trådt ned, men de bliver løftet op og æret. Det er et helbredende godt sted at være. Menigheder, hvor vi ikke kæmpes, men hvor vi kappes om at vise hinanden agtelse og ære og fejre hinanden på grund af Jesus. Det er livgivende fællesskab. Sidste tanke, jeg vil komme med ind i det er, at et af de gennemgående principper, der er i Gamle Testamente og i Nye Testamente, en af de måske det vigtigste princip, der er i hele Bibelen, det er, at Gud han står hårdmod imod, men de ydmyge viser han stor nåde. For man kan stille sig selv det spørgsmål, hvis jeg lever mit liv, som om andre er mere værd end mig, og hele tiden lægger mit liv ned for, at andre skal lykkes, jamen, i vores moderne verden, hvad med Peter og hans tjeneste? Skal vi ikke kæmpe lidt for Peter også? Bliver der overhovedet ikke noget plads til Peter, hvis jeg hele tiden kæmper for, at alle mulige andre skal lykkes? Ikke også? Det er en naturlig tanke. Men så har vi en Gud, der står bag alt det, han så siger, nu skal I høre, hvordan mit hjerte fungerer. Jeg står hovmod imod, men de ydmyge viser jeg stor nåde. Og det her Filipperne 2, vi så viser han, at selv Jesus, så var det. Han ydmygede sig ind til døden på et kors, og står der, derfor har Gud, min Gud, givet ham navnet over hvert et navn, for at hver knæ skal bøje i himlen og på jorden. Hver tunge bekender, at Jesus er Herre. Fordi at han ydmygede sig, så ophøjede Gud ham. Og vi kan synes, jamen jeg skal huske at have en plads i kirken, og jeg skal kæmpe for min ret, og jeg skal kæmpe for min tjeneste. Men tænk, hvis kirken blev et sted, hvor vi ikke kæmpede for en tjeneste, men vi ydmygede os. Og så når tjenesten voksede frem, så var det ikke mig, der fik plads til den, så var det Gud, der havde udvalgt. Jeg elsker ydmyghed. Forestil dig, hvordan kirken så ud, hvis det ikke var os, der banede vejen for vores tjenester, men os, der vandrede ydmygt, og så trumfede Gud igennem en gang imellem, og så siger han, nu den der ydmyghed, nu skal jeg løfte den her op og give en plads, som er langt over, end noget menneske kunne. Hvor ville det ikke være velsignede tjenester? Det var ikke mennesker, der i udholdenhed har skabt vejen for, at de kan blive æret, fordi de er dygtige til det ene eller andet. Men det var Gud selv i sin timing, der valgte. Han levede ydmygt. Han lagde sit liv ned for, at andre skulle lykkes. Nu træder jeg Gud selv på banen for at kalde ham ind på den plads, jeg vil have ham på. Det vil der være så meget, både lægedom, men også så meget Guds nærvær i. Hvis vores tjenester ikke var menneskeskabte, men i ydmyghed, lagt ind foran Gud, og til rette tid Gud kommer på banen og rejser op og gør ting ved vores liv, så det er hans tjenester. Nej, hvor begejstrer den tanke mig. Tænk sig, hvad kirke så kunne blive. Vi alle sammen kappedes om at få hinanden til at lykkes, alle sammen ydmygede os og tjente hinanden. Og Gud elskede. Han står hårdmodig imod, men han elsker ydmyghed. Og så kommer Gud og bliver nærværende, og så begynder han at rejse op tjenesten. Og så er det altså nogle helt andre kræfter, og noget helt andet, der er på spil, end når mennesker kan få tjeneste rejst op. Så Jesus, tak for offeret. Tak for eksemplet, du gav os. Hvordan du som var den højeste,
højere end vi nogensinde kan forestille os. Du ydmygede dig i en grad, vi aldrig kan drømme om. Ikke bare blev du menneske i en falden, syndig verden som vores, men du gik så langt, at du endda bøjede dig ned under alle andre. Til at blive et syndoffer, til at blive alle forbandelser, al død og al elendighed skulle ramme dig som en kæmpe stor losseplads, hvor Gud skulle ligge dernede, og al vores synd og elendighed skulle læsses op på ham. Og Jesus, det gav du os som et eksempel for at sige, når jeg har gjort sådan for jer, så lad det, jeg har gjort for jer, lad det blive både et forbillede, men også ressourcer og liv, der kan strømme ud fra mig, så I begynder at leve over for andre, som jeg har levet over for jer. Som jeg ydmygede mig over for jer. Mig, som fortjente, at I bøjede et knæ og fortjente så meget mere, end I har givet til mig. Jeg ydmygede mig. Så kan I også ydmyge jer over for hinanden. Og når I har set og smagt, hvor godt det er, den ydmyghed og den måde, jeg behandlede jer på, så er der i mit hjerte, og det jeg gør til jer, så er en ressourcer til, at I kan gøre det over for andre. Og Jesus, tak for det ikke bare teori. Tak for, at Paulus taler til vores hjerter. Og her jeg beder for et hvert hjerte, hvor det her det er blevet noget gammelt noget, hvor man kan huske det en gang, men så er der kommet alt muligt andet på. Jesus, jeg beder om, at du må vaske det væk. Før os tilbage til at genopdage, hvem du er. Dybest set er vi ikke bare nogen, der har en kristen religion. Jesus, vi er disciple af dig. Og alt i kristenlivet handler om dig. Det starter med dig, og det slutter med dig. Og Jesus, der hvor vi har lagt alt muligt ind, som er noget andet end dig, noget vi selv skal gøre, så har vi brug for hjælp med at få det vasket væk. Jesus, det beder vi om. Vask væk alle vores lovgerninger, alle vores kæmpe for vores ret, og alle vores tjenester, vi selv skal kæmpe for. Alt det, vi har gjort kristenlivet til. Lad os komme tilbage til den, du er, Jesus, til det, du gjorde, til det fantastiske forbillede, du er. Og lad det blive liv i vores liv, i en sådan grad, at vi begynder at afspejle dig.